er Betty. Nå, hej, lille skat. Det er Mikkel. Går det godt med klassen i London? Hvad siger du, skat? Har du fået en stor byld på numsen? Åh, nej dog, lille ven. Det er da også uheldigt. Men du har jo dit blå sygesikringsbevis. Det bruger du bare til at få det behandlet. Skat? Skat? Du fik det aldrig bestilt. Åh, nej dog. Mikkel, a young man on a once-in-a-lifetime adventure. Until disaster strikes, penniless, stuck abroad, and unable to sit anywhere. He is a pain in the butt. Kan du holde ud, indtil du kommer hjem igen? Det er godt, du i det mindste fik panodiler med. Stresser i sommer. Jeg har jo tjek på mit liv.